Jamen altså, og I kan høre mig også med bagved. Jeg taler ikke for hurtigt endnu. Alright. Jamen altså, velkommen til. Det er sådan, for jeg skal have nogle praktiske oplysninger, som jeg skal udgive. Men før jeg gør det, så vil jeg sige til jer, at det er jo altså et spændende valg. Det kan man roligt sige. Hvis der er nogen, der tænker, at politik ikke er spændende, hvis der er nogen, der har fornemmelse af, at politik det er noget, der er afgjort på forhånd, så skulle de jo bare have fulgt med den sidste måned. Fordi der er meget lidt i virkeligheden i den nuværende situation, der er, som de mennesker, der lever af at analysere det, som lever af at forudse det, ville have forudsagt bare for få uger siden. Ikke? Det er virkelig ægte og oprigtigt spændende på en måde, som ingen chefredaktører, ingen forskere, ingen professorer, ingen spændoktorer ville have forudset for ganske få uger siden. Og det er jo stadigvæk vildt. Vi har måske haft billedet af i 20-25 år, at de beslutninger, man træffer i et land som Danmark, ikke er så vigtige som det, der foregår i EU, ikke er så vigtige som den betydning, globaliseringen har osv. Men jeg synes, det er ganske tydeligt for små og store beslutninger, at det jo gør stadigvæk en forskel, hvad politikerne rent faktisk er. Det kan godt være let, når tingene foregår så hurtigt, når der er et pressedækning, der er så intens som den, man har på det her tidspunkt, så kan det godt være let i virkeligheden at tabe overblikket i, hvad er små forbipasserende ting, og hvad er ligesom større, vigtigere ting, der fylder mere, og den sætter dagsordenen på længere sigt. Så det, som jeg i virkeligheden prøver at gøre i dag, det er at prøve at sortere lidt. Prøve at sige, hvad er det, der betyder noget lige nu? Hvad er det, der gør en forskel lige nu? Som er vigtige begivenheder, når vi tænker inden den her uge, eller inden den her måned, eller inden det her valg, og hvad er ligesom nogle af de mere overordnede og længere perspektiver. Der er et paradoks, synes jeg, i politik i de her år. Der er et paradoks, og det er en diskussion, som vi genfinder. Mange af jer har måske tænkt det selv, nogen har hørt det fra venner, andre har læst det, at der er jo dem, der siger, at politik er gået hen og blevet ren administration. Omvendt, så synes jeg, at man kan se, når man ser rundt i verden, når man følger den politiske debat i Danmark, så står vi over for dilemmaer og paradokser, som i virkeligheden minder om dilemmaer, vi kender, og dilemmaer, vi måske husker hvilken fra den kolde krigsstid. Så jeg synes, der er et paradoks i de her år. Der er et paradoks mellem på den ene side, at man kan sige, at det er som om politik er endt som administration. Det er som om en gang imellem, når man hører i hvert fald nogle af politikerne, så er de ting, der bliver diskuteret meget små. Man diskuterer forskellen på 0,vækst og 0,6% vækst i den offentlige sektor, og man diskuterer nogle ting, der kan forekomme meget detaljeragtigt. Der er kritikere, der siger, og har kaldt den her udvikling en typisering, så I skal kende af, hvor man siger, at politikerne, det er blevet administratorer, de er blevet en form for embedsfolk, de har de samme holdninger, de kommer et sted samme sted fra, de har den samme uddannelse, de har måske virkelig det samme mål for Danmarks udvikling. Og forskellen er blevet meget små. Det er kritik, vi kender, og den er blevet ofte blevet sat på formen de sidste 20 år. Overfor det står så et andet brud, det var det, jeg lige beskrev. Når man ser på finanskrisen, der ramte til alles overraskelse tilbage i 2007-2008. Når man ser på nogle af de dilemmaer, vi står overfor, om det gælder flygtningestrømmen fra Mellemøsten, om det gælder finanssektoren, om det gælder EU, om det gælder fordelingspolitikken, om det gælder politiske diskussioner, så føles det som om, der er nogle ideologiske dilemmaer, som det er meget lettere at forstå. Hvis det er rigtigt, at vi ikke kan blive skat i Danmark, eller vi ikke kan blive virksomhed i Danmark, med mindre vi sætter skatten ned, så skal skatten sættes ned. Det er relativt let at forstå. Hvis det er rigtigt, at man ikke kan gennemføre nulvækst i den offentlige sektor, uden det har effekter på velfærden, så kan det ikke sætte skatten ned, uden det har nogle omkostninger. Det vil sige, at vi har altså nogle ideologiske dilemmaer på den ene side, og så har vi politik som administration på den anden. Jeg mener for så vidt ikke i dag, at vi kan sige, at ideologierne er tilbage. Det mener jeg ikke. Jeg mener ikke, at det har været tydeligt på noget tidspunkt siden finanskrisen, det er længe siden den ramte, at man ligesom har set meget stærke ideologiske brud med folk, der står og siger, nu har vi ikke samfundsfunktion, nu har vi ikke færdig utopi. Men vi har altså et kontrast til, hvad vi lægger her, på den ene side mellem nogle ideologiske kløfter og forskelle, og dilemmaer, som er meget tydelige, og på den anden side mellem den der embedsmandspraksis, der synes at køre meget. Og det der er et lille argument, det er at sige, at begge dele er faktisk rigtigt. Vi har i de her år to konkurrerende praksiser, eller to konkurrerende spil i virkeligheden inden for politik. Der er et spil, som er et administrationsspil. Det er det spil, der bliver spillet af de store partier,
Det er de spil, der bliver spillet af de mennesker, der ønsker at blive statsminister i Danmark. Og så er der et ideologisk spil på den anden side, som er det spil, som de små partier spiller. Det er det spil, som man deltager i, hvis man er klubbeskribent i aviserne, hvor det handler om at indtage stærke holdninger af klare synspunkter og konkurrere og backe hinanden på klare synspunkter. Og i virkeligheden vil jeg sige, at vi kan se det afspejlet i partilandskabet. For hvad er der sket der? I gamle dage, før murens fald, 25 år siden, der havde vi højere og Venstreblok, og vi havde noget mere. Vi havde herovre Venstre og Socialdemokratiet. Det kan vi godt genkende, så var der nogle midterpartier her, der var nogle flotpartier. Politik var dengang og er jo på mange måder stadigvæk et spørgsmål om fordeling. Og når vi i gamle dage talte om højre venstreskala, så gjorde vi det jo fordi, at fordelingspolitik var det centrale. Man diskuterede økonomi, og i virkeligheden ikke så meget andet økonomi. Og det man så oplevede i politik, det oplevede man i 70'erne, 80'erne osv., det var en gang med, at den opdeling og den akse udfordret. Den blev udfordret af EU-spørgsmålet, der gik på tværs. Den blev udfordret af miljøspørgsmålet, der gik på tværs. Den blev udfordret af andre ting. Men politik handlede meget om økonomi. Forskellen vil jeg påstå på det gamle partisystem, og det vi ser i dag, det er flere ting. I gamle dage, for 25 år siden, der havde vi midterpartier. Så når danske vælgere stod og afgav deres stemme i 1980'erne, så var der relativt få, der stod og kunne finde på at stemme på Anker Jørgensen, fagforeningsmanden, der boede sin troværelse lejlighed i Sydhavn, lige så vel som de kunne finde på at stemme på Poul Schlüter, den konservative parfumesælger fra Nordsjælland. Der var relativt få vælgere, der dengang stod og skulle vælge en stemmeboksen mellem Anker Jørgensen på den ene side af Svend Auken, og så Poul Schlüter på den anden. Der var midterpartier, der adskilte. Der var det radikale Venstre, der var CD, der var Kristelig Folkeparti, som i 70'erne og 80'erne lå som sådan en form for midt. Og det var relativt let for folk at opretholde billedet af, at det var to separate verdener. Der var en rød verden herovre, Anker Jørgensen, Svend Aukens verden med en meget stærk aktiv venstrefløj. Der var en blå verden med Schlüter osv. Og det der i virkeligheden skete for omkring 15 år siden, det var, at midterpartierne forsvandt. Så kan man diskutere årsager til det, så kan man diskutere, hvad der kom først. Det radikale Venstre er på mange spørgsmål i dag ikke et midterparti. På den økonomiske politik, der er det radikale relativt højreorienteret. På værdipolitik, der er det radikale relativt venstreorienteret. Det er skisma, som partiet har indtrådt altid måske, men som har været sygeligt de sidste 10-15 år. Centrumdemokraterne er væk. Der er ikke nogen fra Centrumdemokraterne slet ikke er væk. Fordi på alle mulige store områder og betydningsfulde aspekter, der er Socialdemokraterne i dag Centrumdemokraterne. Det parti, som er Harald Jacobsen, grundlæggerne af Centrumdemokraterne, startede for 40 år siden, det er Socialdemokratiet i dag. Harald Jacobsen ønskede i modsætning til ledelsen i Socialdemokratiet. Dengang i Socialdemokratiet, så er der tydelig afstand til venstrefløjen, det gør Socialdemokratiet. Han ønskede et parti, der beskyttede parcelhusejerne og bilejerne, det gør Socialdemokratiet. Han ønskede et Socialdemokrati, der var tilhænger af NATO, tilhænger af EU osv. Det er Socialdemokratiet. Så man kan sige, at Socialdemokratiet er i dag CD, men CD er væk. Så der kristendemokraterne, de er ude og har været kæmper for at komme ind igen. Og det vi har, og det her var en påstand, som jeg lancerede allerede tilbage i 2009, og jeg vil sige om, det vi har i virkeligheden er noget, der inden for midten af politik, der hvor det bliver afgjort, hvem der bliver statsminister, minder om et topartisystem. Vi er ikke nødvendigvis på vej mod et topartisystem, som det man kender i England. I England er det på vej væk fra, kan man sige. Altså det man kender i USA. Men der er en logik inde på midtbanen, der minder om den, man har i et topartisystem. Herover har vi en alliance, havde i hvert fald før sidst været mellem S og SF. Herover havde vi også, og har i gang med i hvert fald en alliance mellem DRK. Lederne af Socialdemokratiet og lederne af Venstre vejler til at blive statsminister. Der er ikke nogen seriøse andre statsminister på det danske system, og det vil sige, at vi har altså her en socialdemokratisk kandidat og en venstrekandidat, der har opslutningen fra henholdsvis en rød klokke og en blå klokke. Og i dag er der mange vælgere, der når de står i stemmeboksen, kan finde på at stemme på Venstre eller Socialdemokrater. Der er mange vælgere, der i ene øjeblik tænker, at jeg stemmer på Helger, og i næste øjeblik tænker, at jeg stemmer på Lars. Det er der mange vælgere, der gør. Og derfor har vi bevæget os i retning af et topartisystem. Så midterpartierne er væk. Vi har to statsministerkandidater, som der er opslutning til fra to blokke.
Og så har vi nogle yderfløjspartier herude i Enhedslisten, herude i Liberal Alliance, som har en meget tydelig funktion, fordi de trækker statsministerkandidaten henholdsvis til venstre og til højre. Hvis man stemmer på Enhedslisten, så ved vi, hvad vi får. Vi får jo Johannes Schmidt, som vil trække Thorning til venstre. Hvis vi stemmer på Liberal Alliance, så ved vi, hvad vi får. Vi får et parti, der vil trække Lars Løkke til højre. Da jeg første gang skrev om den her tese og den her betragtning, den her påstand, her postulat, det der i 2009, så sagde jeg, at den rigtige udfordring her, det bliver i virkeligheden DF. Og man kan sige, at hvis det går, som vi ser ud nu, så har vi jo noget, der egentlig vil lidt mindre med et trepartisystem. Det er jo så ikke helt det samme, fordi Christian Thulesen Dahl vil være statsminister. Og hvis nok ikke engang vil deltage i regeringen. Men vi har i virkeligheden fået et system, hvor der inden på midten er 3 partier, der slås om de samme vælgere. Socialdemokratiet, Venstre og DF. Så er der ude på fløjen et parti som Enhedslisten, der trækker S til venstre. Et parti som LA, der trækker venstre til højre. Og hvilke partier mangler så? Hvad er det for partier, der ikke er indplaceret i det apparat? Ja, det er jo altså SF, der ligger et eller andet sted her. Det er de konservative, som ligger et eller andet sted her. Og det er de radikale, der i en vis forstand ligger herude på værdipolitik og herude på den økonomiske politik. I en vis forstand. Okay. Hvilke 3 partier er det, der har kæmpet for overlevelse siden sidste mand? Og det er overlevelse. Men kæmpe for at demonstrere, at de stadigvæk har en væsentlig rolle at spille. Det er jo lige præcis SF, de konservative og det radikale. Alternativet, kan man sige, fungerer lidt som Enhedslisten. I øjeblikket, det er et meget tydeligt billede, at de peger på hele. Vi ved, hvor de vil hen, de vil gøre hele grønt, så man ved også der, hvad man får. Hvad er det, der gør det her til et topartisystem? Ja, det, der gør det til et topartisystem, det er jo altså, at vi har kun 2 statsministerkandidater, som alle bakker op bag. Der er ikke rigtig spænding om, hvem de radikale peger på som statsminister. Der er ikke spænding om, hvem Dansk Folkeparti peger på som statsminister. Og den politiske diskussion, vi får, det er en diskussion, hvor statsministerkandidaterne, når de mødes, som Helle og Løkke gjorde i aftes, diskuterer de små ting. De diskuterer 0% eller 0,6%. Når jeg siger de små ting, så er det fordi, de diskuterer ikke samfundspositioner. De diskuterer ikke utopier. Det er ikke sådan, at Løkke står og siger, at jeg ønsker et helt andet Danmark, og Helle siger, at jeg ønsker et helt andet Danmark. Nej, tværtimod. De ønsker det Danmark, de kender, ikke? Så slås de op, hvem der skal lov til at forvalte, og hvem der skal lov til at definere. Det slås de op. Men de slås om noget, der i hvert fald, når vi tænker i utopier og visioner, har en idé om politik som noget, hvor vi har konkurrerende samfundsvisioner, der spiller sammen, er en form for detaljer. Og hver gang man prøver at skubbe dem ud til at sige, hvad vi gerne, hvor anderledes skal Danmark være, og hvor langt skal vi gå, så kryber de ind mod det. Når Løkke i aften siger til hende, skal de ikke lave navn, om der er penge sådan og sådan. Når Løkke garanterer hende, at der ikke kommer producenten på lægebesøg og så videre, så kryber de ind mod midten. De kæmper om at ramme midtervælgerne. De kæmper om at lægge ydelsen på midten. Hvis det er visioner i det her, det er klare argumenter, så skal I ringe til Kvælte, I skal ringe til Johannes Schmidt, I skal ringe til Anders Samuelsen, og så får vi klare argumenter. Hvad er de konservative på i den her valgkamp? De tror på til højre. For at gøre det klart for vælgerne, hvad det er, vi får, hvis vi stemmer konservativt. Så det vil sige, for de partier, der ikke har en chance for at få statsministerposten, der bliver det et spil om at indtage meget klare holdninger. Og risikoen i det her system, som på mange måder er fuldstændig logisk og fornuftigt, men risikoen ved systemet, det er jo, at vi får i sin politik 2 år, hvor det der fylder ud på Facebook, det der fylder i medierne, det der fylder som en debatten, det er nogle ideologier, nogle ideologiske holdninger herude. Men der, hvor magten praktiseres, det er herinde. Nu har det aldrig været sådan, at alle ministre i regeringen vil sige bestemt lige meget. Det har aldrig været sådan, at regeringen var kommet. Det har altid været sådan, også i Danmark, at statsministeren havde mere indflydelse. Alligevel tror jeg nok, man kan sige siden 2001, at det blev tydeligt, at det var før, hvor meget statsministeren betyder. Det var tydeligt, at Anders Fogh Rasmussen var statsminister, og det er blivende forandringer. Det er ikke noget, der har forstået sig, der ændrer sig efter at man røg. Måske endda tværtimod. Statsministeren er signifikant, finansministeren er signifikant, finansministeriet er meget betydningsfuldt for, hvordan resten af regeringen fungerer. Så risikoen i de her år, det er, at vi har noget magt, der administreres af de store partier, og administreres fra få ministerier, hvor store beslutninger bliver truffet af få mennesker,
Og så har vi en masse offentlig debat, der handler om alt muligt andet. Hvad har medierne bragt historie om de sidste 24 timer? Politikernes kropsprog i medierne. Det er et faktum, at medlemmer af Folketinget skrev en tweet, som var et relativt groft personligt angreb på den angrebslisten til Mette Thorning-Schmidt, hvor alle er stærkt forarvet over, at der er medlemmer af Folketinget, der skriver sådan og sådan, men ikke desto mindre viderebringer de store medier historier om det her, og om hvordan man bliver skrevet ud. Og hver gang man bruger sådan en historie, hver gang man laver en forsidehistorie, så får den historie og hans angreb naturligvis større og større opmærksomhed. Så en lang række af de historier, der har kørt de sidste 24 timer, det har været historier, der handler om alt muligt andet end det, der i virkeligheden bliver sagt. Og der bliver sagt meget i den duel, der kører det her. Der bliver diskuteret virkelig substantielle, tunge emner. Man kan sige meget om det. Man kan sige meget om, hvad der manglede og sådan noget, men man kan ikke påstå, at der ikke bliver talt substans. Man kan ikke påstå, at der ikke bliver skåret ind til billedet. Man kan ikke påstå, at man ikke bare har set den debat i aften, har et billede af, hvad er forskellen på de her mennesker, hvor ser de her hinanden beslutningsforslag. For demokratiet, der er den rigtige udfordring i det her, altså at vi har noget opmærksomhed, vi har noget cirkus, der ligger herude, og så har vi noget magt, der ligger herinde. Og det, vi bruger opmærksomheden på i det offentlige rum, det er cirkuset. Og det, hvor magten administrerer for beslutningerne træffes, der er ikke rigtig opmærksomhed. Og så er vi lidt tilbage til det, jeg sagde før, at ikke alene er der tale om, at det er der jo, at magten er, skal vi sige, centraliseret, men der er naturligvis også tale om, at den statsminister, man har, den regering, man har, administrerer inden for nogle normer og nogle dogmer og nogle vilkår, der er sat af globalisering, beslutninger, som er truffet af EU, og rammer, der skal vi sige, begrænser en dansk regeringsmanøvrerum. Ikke fordi det nogensinde har været fundamentalt anderledes. Ikke fordi det var sådan for 40 år siden, at Danmark kunne gøre præcis, hvad man gerne ville. Det har vi aldrig nogensinde kunnet, naturligvis. Det er der ikke noget land, der kan. Men det er tydeligere for alle os, der er vælgere, og det er tydeligt for alle dem, der deltager i politik i dag, at det handler om, hvilken er begrænset op og ned, og til højre og venstre og rundt omkring. Risikoen er, at man har nogle regeringer, der i det øjeblik, de har regeringsmagten, og den er stor, i det øjeblik, de har ministerierne bag sig, og ministerierne har en meget voldsom kraft til at kunne gå ind og sætte dagsordner, kommer ud til offentligheden en gang imellem og siger, nu gør vi altså sådan. Nu gør vi sådan, når det gælder folkeskolen. Nu gør vi sådan, når det gælder skattesystemet. Nu gør vi sådan, når det gælder regionerne eller supersygehuset, eller hvad det nu er, man har truffet en beslutning om. Og så kan resten af samfundet bare sige, okay, så er det sådan, vi gør. Og så er det tænkt. Det er risikoen i et samfund, der er så komplekst, som det danske samfund er i dag. Det er, at sektorerne i virkeligheden begynder at køre tingene lidt selv, sådan at den konsensus, man er nået frem til, inden for energisektoren, eller inden for uddannelsessektoren, inden for gymnasieområdet, inden for hvad det nu kan være, der har man ligesom truffet en beslutning. Og i det sekund, man så aktiverer resten af demokratiet, eller resten af offentligheden, så er det rent faktisk svært at komme og sige nej. Nu synes resten af os noget andet om det her felt eller om det her område, fordi alle dem, der har en interesse i de spørgsmål, der bliver afgjort, er i virkeligheden til en mere område. Vi så det i folkeskolereformen. Havde vi i Danmark en stor diskussion om folkeskolereformen? Nej. Det havde vi ikke. Der var ikke nogen politikere, der var rigtig uenige i folkeskolereformen. Der var nogle lærere, der var uenige i de arbejdstidsvilkår, som politikerne ville give dem. Men der var ikke nogen stor politisk diskussion om indholdet, de pædagogiske visioner i folkeskolereformen. Den fik vi ikke taget. Men der var en konflikt med lærere, hvor meget lærere skulle omkring. Og det er et rigtig godt eksempel. For hvis I husker tilbage på de uger, da den konflikt kørte, så blev der jo talt skoler, der var masser af skolefolk. Der var en undervisningsminister, der hele tiden var på. Til synligheden diskuterede vi folkeskolereformen op og ned, men kun til synligheden. For det var ikke rigtig folkeskolereform, vi diskuterede. Vi diskuterede ikke, hvad det skulle kunne. Vi diskuterede ikke, hvad det skulle være realistisk. Vi diskuterede ikke, hvad alternativerne var. Vi diskuterede lidt, om lærerne var nogle klønkere. Det var det, vi diskuterede. Og det var jo et udtryk for, at da folkeskolereformen bliver spillet ud, så er der ikke nogen inden for det område, folkeskoleområdet, der er ikke nogen inden for Christiansborg, der er helt klar til at tage en diskussion om de idéer, der er i virkeligheden er lagt frem. Så man får et mediebillede og en mediedebat, der fokuserer på en bestemt del eller på et hjørne af det, der i virkeligheden skulle være diskuteret. Og i det øjeblik, debatten så er hørt, og man måtte komme og sige, undskyld, vi er kritiske, eller vi har noget at sige, eller vi har noget at indvende, så er chancen brugt. Og så vil man ikke et halvt år efter, eller bare en uge efter, kunne rejse den debat, fordi alle journalister og politikere, og hvem det nu ellers er, føler, at nu har vi taget diskussionen. Og så er vi tilbage til den der afkobling, ikke?
Vi er tilbage til afkoblingen mellem, at der er noget magt og nogle beslutninger, der bliver truffet inde på midtbanen, og så er der noget, der fylder offentligheden rundt omkring. Hvis den udvikling går for langt, så har demokratiet et problem. Og det mener jeg, at det har. I forhold til, hvordan politikerne argumenterer og hvordan de udtrykker sig, så kan man ikke, tror jeg, tvinge politikerne til at have ideologier, de ikke har. Vi kan ikke kræve, at Bjarne Corydon, at han skal være meget venstreorienteret. Hvis ikke han er meget venstreorienteret, så er han ikke venstreorienteret, så er det. Vi kan ikke kræve af politikerne, at de skal have holdninger, at de skal kunne tænke originalt, at de skal kunne tænke visionært, hvis ikke de vil. Det kan ikke lade sig gøre. Hvis de mener, at forskellen på 0 og 0,6% i offentlig vækst er stor, så er det stor, så det er det ligger. Så kan man godt efterlyse nogle visioner, men så vil de jo svare politikerne stemt på alternativet og stemt på liberale linjer. Hvad der også for os er mange af dem. Men jeg synes, det gengæld godt, at man kan kræve det. Så jeg vil i virkeligheden sige, at hvis politikerne skal lykkes, og hvis demokratiet skal fungere, så kan de argumentere på to måder. Enten skal de komme med en vision. Så skal de sige noget, som er originalt, og spændende, og visionært, og intellektuelt sammenhængende. Så synes jeg, de opfylder en funktion. Så synes jeg, at den politiske debat er kvalitet. Hvis politikerne kommer og siger, at jeg har en vision, så ser det ud fint. Så behøver de for min skyld ikke kunne regne alting ud på komma og decimaler og sige, så skal det ske, og så skal det ske, og så skal det blive noget, så skal det ske. Eller omvendt. Hvis man ønsker at sige, at vi er midterpartier, altså det jeg beskrev før, Socialdemokratiet og Venstre er midterpartier, der kæmper om retten til at lov til at administrere Danmark inden for nogle givne vilkår. Fint nok. Men så tror jeg, det er vigtigt, at man bliver konkret. Hvis man ønsker et nyt kontanthjælpsloft, så må man kunne fortælle, hvor det skal ligge. Hvis man som regeringen ønsker at fortsætte reformerne, så må man kunne fortælle om, hvilke reformer er det, man ønsker at fortsætte. Hvis man ønsker en reform af dagpengesystemet, det gør man. Det gør både Venstre og Socialdemokratiet. Så må man gerne kunne fortælle, hvad skal den reform blive. Og der vil min påstand være, at politikerne i de her år, i hvert fald fra de store partier, hverken lykkes på den ene eller på den anden dag. Jeg synes hverken, at de har visioner, som er intellektuelle og originale sammenhæng, og jeg synes heller ikke, at de giver os de der meget djøfagtige svar, når de bliver meget konkrete og siger, at her er den konkrete plan. Så jeg synes ligesom, de må vælge. Enten er de ideologer, fint, så skal det være intellektuelt og moralsk sammenhæng med det, de kommer med. Det er det ikke. De skriver aldrig en kronik, de skriver aldrig en artikel, de skriver aldrig en bog. De formulerer aldrig en vision, det er noget, der minder om. Eller også, hvis de ønsker at være administratorer og håndværkere, så skal de kunne være konkrete på de ting, de siger. Så skal vi kunne komme og sige, hvad er så planen for regionerne? Hvis I tror med at nedlægge dem, hvornår vil det så ske? Hvad er planen for at udvikle den grønne økonomi i de grønne arbejde? Så skal det kunne være konkret. Så jeg vil sige, at min kritik af politikerne, i hvert fald i de store partier i øjeblikket, er ikke at sige, de fejler, de står fejl på begge parametre. De er hverken visionære og originalt tænkende og intellektuelt spændende på den ene side, eller særligt konkrete, når det så kommer til de planer, de fremlægger. Og derfor får vi så en debat som den, vi har i øjeblikket. 800.000 mennesker så på i aften. Der vil ske det nu i valgkampen, at danskerne, dem der ikke sidder og følger politik hele tiden, de tænder på fjernsynet, de åbner avisen, nu vil de gerne vide, hvad skal de grunde vælge med det? Så nu tænder de på, at de går 800.000 og siger, at det er meget seksuelle hensyn, så nu vågner danskerne op. Og det de får er en kamp om nogle præmisser. Og det er ikke fordi det der bliver sagt er forkert, det er ikke fordi de forældre der bliver dækket ikke er vigtige, de er det. Det er vigtigt med den udenlandske arbejdskraft, det er vigtigt med asylsystemet, det er vigtigt med om det kan betale sig arbejde, de forældre der er vigtige. Men til gengæld er der bare en effekt, dels i partisystemet og dels i medierne, hvor vi får skudt os ned i nogle diskussioner, hvor vi godt alle sammen kan se, at det er nogle smalle diskussioner, det er nogle smalle, små smøger i nogle emner, som er meget større, og hvor resten af emnet virkelig bliver vægt. Noget af det er mediernes skyld, fordi medierne er alt for utålmodige, alt for overfladiske, og bruger alt for meget tid på alt for meget, som er egentlig ligegyldigt. Men noget af det er sørge også politikernes egen skyld. Fordi politikerne ikke vil tale om, hvad de selv tænker. Fordi de ikke vil tale om, hvor vi var lige før. Fordi de ikke vil tale om, hvor vi skal hen i fremtiden.
Og der er min pointe som den simpelthen at sige, hvis man har en politiker, der hverken vil besvare spørgsmål om fortiden og siger, alt hvad der ligger i fortiden, det er ligegyldigt, det er bare en historieskrivning, det er noget for akademikerne, og alt hvad der kommer ud i fremtiden, det er bare ligegyldigt, det er noget for hippier og andre utopikere og filosofer, det kan jeg ikke falde mig med, så reducerer man også den politiske samtale. Så reducerer politikeren selv den politiske samtale til kun at være et spørgsmål om, hvad siger du nu? Og hvad kan vi så holde op på om en halv år? Det er det, vi har set de sidste 15 år i Holger. Det er, at politikerne er blevet dygtigere og dygtigere til at sige, vi vil ikke diskutere fortiden, og vi vil ikke diskutere fremtiden, vi vil kun diskutere det, der er lige nu. Og så sætter man jo også selv op til en løftningsdiskussion. Det er klart. Og så må vi sige, hvad lovede i før sidste valg, de lovede sådan og sådan. Hvad har jeg gjort? Jeg har gjort det omvendt, så har jeg diskuteret løfter. Vi på den måde at gå ind og slette fortiden og slette fremtiden, så får vi en politisk debat, der er så dum, så stupid, så overfladisk, at den er næsten ikke eksisterende. Fordi den hele tiden bliver nulstillet. Og fordi alle spørgsmål, der peger ud over det budskab, som politikere ønsker at aflevere, bliver dømt i valget. Og hvis vi ikke passer på, så bliver det hele reduceret til skolen. Det skal kunne betale sig at arbejde. Det er Danmark, du kender. En fast affære ude i politik. Eller hvad det nu er. Og det er ikke fordi, det der bliver sagt er meningsløst. Det er ikke meningsløst. Men hvis vi skal kunne forholde os til, hvis vi skal kunne stole på politikere og vælge dem, så de går ind og så de faktisk sidder og administrerer i 4 år og træffer små beslutninger, som de står bag, så er det altså væsentligt, der er argumenteret for. Og det er væsentligt, at de beslutninger og den debat, der hører her, er sat ind i en eller anden form for kontekst. Og det er det, argumentation er. Man behøver ikke være en politisk filosof. Man behøver ikke være Karl Marx, hvis man ikke er Karl Marx. Man behøver ikke være marxist, hvis man ikke er marxist. Men man skal sørge på at argumentere for den plan, man har lagt, og man skal i en eller anden forstand blive god med det forskning og fremtid. Det mener jeg ikke, at politikerne gør. Og det mener jeg er grunden til, at der er noget, der minder om en krise.